Men prøv lige at fortælle, hvilket læser og bruger af øvrigt. Hvordan er sådan en typisk OL-London arbejdsdag? De ligner hinanden alle sammen. Indtil videre, vi har været her i 4 dage nu, og vi har set hotellet og studiet. Vi står op senest 3:45, fordi vi skal mødes nede i lobbyen ret over 4. Og der er jo ikke mad, morgenmadsbuffet på hotellet endnu, så vi har simpelthen fået specielt arrangeret. Der står sådan nogle grab bags til os med lidt kaffe og lidt juice og lidt morgenmad i. Så går vi ned til studiet. Det er mig og Morten Ræsen og vores alt mulige mand herovre, Lars Brunheim. Så går vi 3 ned til studiet, og så sender vi til klokken, du skal lige tænke om, 10 dansk tid, 9 engelsk tid. Og så holder vi møde bagefter og lige får noget mere mad. Så går vi i seng. Så sover vi lige en time, og så mødes vi som regel nede i træningscenteret. Ræsen han løber, jeg cykler. Og så mødes vi på arbejde igen med sådan 2-3 tiden. Og så er vi færdige med at arbejde ved en 8-tiden om aftenen. Så går vi ud og får noget mad, ser noget sport i fjernsynet, og så går vi i seng. Er der overhovedet tid til sådan en lille smule OL-fest? Det har der ikke været endnu. Jeg håber, at vi kan komme lidt ud og se noget i weekenden. Om ikke andet, så bare lige kom lidt væk herfra. Vi er jo på det, der hedder St. Catherine's Dock, som er super hyggeligt, og danskerpladsen er lige her. Og så det vil sige, at der er masser af danskere, der samles her for at opleve den her gode stemning, der er, når der bliver vist noget dansk sports på storskærmen. Det er super fedt. Men jeg vil også gerne ind og shoppe, og jeg vil også gerne alt muligt andet her i London. Så det håber jeg lidt, at jeg får tid til i weekenden. Ræsen, han skal arbejde i weekenden, og så der har jeg trukket det længste. Jeg håber, at vi kigger efter dig derinde, når vi ser går og shopper. Super. Oxford Street. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.